Hej igen. Jeg måtte da lige tømme kameraets hukommelse, fordi jeg blev da helt stresset af at se på, at den stod og blinkede. Du har 3 minutter endnu. Og med den her kæmpe stak, jeg har, så kan 3 minutter altså ikke gøre det. Den jeg kom fra, det var en shower gel fra Body Shop. Limited Edition, det var en en, tror jeg. Det er en ginger, altså ingefær. Den dufter sindssygt godt. Ja, det er hvad jeg har at sige til det. Jeg kan godt lide duften af ingefær, ligesom jeg kan lide duften af agurk, så kan jeg lide duften af ingefær. Den her er bare halvt så stor som agurkeshowergelen, så den er hurtigere brugt op, og jeg er ikke blevet træt af den. Endnu en showergel fra Body Shop. Det er den, der hedder Spiced Pumpkin. Den er også rigtig god duft. Den har jeg. Den kan jeg bare så godt lide, den duft. Det var desværre også en limited edition. Så de fås ikke mere, eller jeg har i hvert fald ikke i min Body Shop. En shampoo, også fra Body Shop. Det er deres banan shampoo. Den var da udmærket, altså. Den dufter af banan. Mild, men lidt af banan. Det var en udmærket shampoo. Ikke en, jeg sådan er vild efter at købe igen. Har ikke så meget mening om den. En anden en, som jeg så til gengæld har en mening om, det er John Masters Organics. Der står, det er en shampoo with conditioner. Oh my god. Hvis det er med balsam i det her, så vil jeg nødig prøve en uden balsam. Den gjorde absolut intet godt for mit hår. Den dufter sindssygt godt. Den dufter, hvis der er nogen, der kan huske den her Milkshake Conditioner. Sådan en, som kommer ud i en skum. De dufter ens, og jeg elsker duften af den her. Den dufter sådan lidt af, af milkshake, af sødt og mælkeagtig halløj. Samme dufter den her. Rigtig lækker duft. Men hold nu op, mand. Jeg ved ikke, om det er fordi mit hår trænger til mere fugt og pleje og sådan noget. Men den gjorde bare intet godt for mit hår. Det var dengang, jeg begyndte at bruge den her, der fandt jeg ud af, at jeg bliver bare nødt til at have en balsam. Og helt ærligt, der står med balsam. Jeg fik den i sådan et sæt, hvor der var en balsam med lavendelagtig. Og jeg kan bare ikke lide duften af lavendel. Så den står nede med mor og far, og så bruger jeg den dernede, når jeg kommer dernede. Men den synes jeg heller ikke var god, så det var faktisk ikke ret godt køb. Og så har vi en ting mere, som jeg bare synes er så ringe. Jeg har hørt helt vildt godt om den her Big Sexy her. Dry shampoo. Den her, jeg har bare hørt så mange sige, den var bare så god, og få den anbefalet, og tænkt, den blev nødt til at købe, fordi jeg elsker tørshampoo. Puha. Den stinker helt vildt sådan toiletrens, eller sådan, den stinker af toiletrens. Og det bliver bare hængende i håret, hvis I kan høre det. Der er faktisk noget tilbage, og jeg kan bare ikke få det ud, fordi den sprayer så også rigtig ring. Det er bare et ringprodukt. Hold nu op. Prøv at se, jeg kan ikke få noget ud, selvom der er så meget tilbage i den. Der kommer intet ud. Intet. Og prøv at høre. Der er der masser tilbage. Men nej. Den kan absolut ikke anbefales. Stinker på alle måder.
Clean & Clear Spot Control Moisturizer. Det var en, jeg fik i en My Beauty box, tror jeg det var. Det er en udmærket creme. Jeg har tendens til, at mine øjne de løber i vand om morgenen og sådan noget. Absolut ikke putte den i nærheden af øjnene, fordi så begynder det først at regne. Og så begynder de først at løbe vand. Sådan nogle små, ja, der er jo så ikke flere tilbage, så jeg kan ikke vise dem. Men ligesom renseservietter, så er det bare nogle mikro-renseservietter til øjnene. Jeg har givet en 10'er i Fakta. Yeah. Jeg synes, de tørrede hurtigt ud, så jeg brugte dem faktisk til at putte noget af min Bioderma på dem her, og så i hele ansigtet. Kan ikke anbefales. Den her lille fætter. En Burt's Bees Deep Cleansing Cream. Den ser sådan der ud. Den kunne jeg faktisk rigtig godt lide. Den, når man puttede den på, så den var bare så dejlig blød. Men der er altså også et eller andet i, så hvis du kommer for tæt på øjnene, så sviger det i øjnene. Så det skal den ikke. Det er ikke en, du kan fjerne makeup med, i hvert fald ikke øjenmakeup. Du kan godt vaske ansigt med den. Men jeg kunne måske godt finde på at købe den igen, fordi jeg synes, den var så lækker. Men jeg har faktisk købt en anden en fra Burt's Bees. Viser jeg lige. Facial Cleanser fra Burt's Bees. Og det er til sensitiv hud. Og det gør så, at der er ikke parfume i. Og Burt's Bees, de plejer ellers at være... Man kan virkelig... deres produkter, de er så rigtig parfumeret. Men den her er der ingen parfume i. Og den er rigtig, rigtig lækker. Det er faktisk nærmest ligesom at bruge en... kan man se det? Det er nærmest ligesom at bruge en creme. Den er ikke så lækker som den her. Men den her... Altså... Jeg ved ikke, om jeg skulle købe dem begge to, og så bruge den her bare i ansigtet, og så den her til øjnene. Fordi... hvad gør man? Jeg vil have det bedste fra to verdener her. Kan jeg ikke godt få den her uden den sviger i øjnene. Jeg har simpelthen så mange af de her forskellige brevprøver. Og den første, det er dem her. Red Blonde Glam shampoo og balsam. Shampooen var ok. Balsammen har jeg faktisk købt i fuld størrelse, fordi jeg trængte til en balsam, og så synes jeg, at den her den var udmærket. Ja, så købte jeg den. Så, og den dufter sådan lidt af citron, eller sådan, eller i hvert fald dejligt frisk. Så dem kunne jeg godt lide. Fra Sebastian. Sådan nogle fugtgivende shampoo og balsam. De dufter af shampoo. Sådan ligesom man tænker, shampoo og balsam vil dufte. Det dufter ikke sådan, at man tænker, ligesom Tiki for eksempel, de dufter jo af et eller andet blomster, eller melon, eller et eller andet. Det her, det dufter bare af shampoo og balsam. Det virker mere professionelt, og først så tænkte jeg, ja, det er da udmærket, men jeg synes faktisk måske godt, at jeg kunne mærke, at mit hår, det blev plejet, da jeg brugte dem. Nogle gange, så kan det bare blive lidt for kedeligt. Og det synes jeg lige, de her, de var. Men de er gode, og hvis man er til kedelige produkter, så er de bare, så kan jeg anbefale dem her. Så har jeg en lille bitte prøve på en Vichy, hvad er det for, er det en dagcreme, eller hvad er det? Det ved jeg ikke. Det jeg synes var lidt nolle ved den her, det er, at man køber Vichy på apoteket. Der står uden parabener på den. Så tænker man jo, nej, det er fint.
En ansigtscreme uden parabener, det er sådan noget, hvis folk går op i, at der ikke er parabener i, så går de altså også op i, at der ikke er parfume i. Der er parfume i. Parfume i en dagcreme. Hvad gør det der? Det fatter jeg ingen skid af. Ja. Så det synes jeg, det virker sådan lidt tosset. Men det er nok bare mig. Så har vi en sidste ting. Der ligger faktisk et lille bitte stykke i, så I kan se, hvad det er. En body butter fra Lush. Jeg havde faktisk også sådan en i min giveaway. De er rigtig, rigtig lækre. Jeg har et lille bitte stykke tilbage, så I kan se. Det er sådan ligesom en sæbe, men det er ikke en sæbe. Det er en body butter. Hvis man ikke kan lide at stå og smøre sig ind i creme, efter man har været i bad og sådan noget, så er det her perfekt. Man tager den her i badet, og så smører man sig, bruger den ligesom en sæbe. Den her, man kan få forskellige typer af dem, men lige den her, der var sådan nogle, der var sådan nogle skrub ting i, så det også hvis man har barberet ben og sådan noget, så for ikke at få indgroet hår, så er den fin. Men ens hud, den bliver bare ligesom om, at man har taget creme på. Nå, men nu kan jeg endelig få smidt alt det her skrammel ud. Jeg har bunkevis af produkter, som jeg bare kan tomme flasker og ting og sager, som kan blive smidt ud. Lørdag skal jeg til... Jeg kan ikke engang huske, hvad byen hedder, men det er også lige meget, fordi det er min mor, der skal køre. Vi skal til sådan noget Harley-træf. Og det er ikke, fordi vi skal købe en Harley. Det er, fordi vi skal høre min svoger spille i et band. Han spiller til det der Harley-halløjsa. Så det glæder jeg mig til.